Tak skal I have. Stor tak til oplægsholderne. Rigtig inspirerende at høre på, synes jeg i hvert fald. Jeg har lige nogle sidste meddelelser her i aften, og det er, at igen, overnatning. Hvis der er nogen, som mangler at melde sig op i infobuden, så må I meget gerne gøre det. Der mangler et par stykker, hvis det er på listen deroppe, det kan godt være, I gerne, men det er jo ikke til at finde ud af. Så skal jeg lige huske på, at jeg tror, der er nogen af jer, som ikke kommer i morgen, men og så finder I ikke ud af fra morgenstunden af, at vi faktisk i vores program i morgen har en speaker på i morgen aften. Det er Kai H. fra Wisdom for You, som der kommer fra kl. 20 til 21 for at fortælle sin historie. Og så skal jeg lige nævne noget om frivillig bidrag, og der går nogle alkoholikere rundt og samler ind nu. Der er ikke det store vilde budget i det her, men for at vi kan føre det videre, så smide nogle frivillige bidrag i kurven, så vi kan fortsætte med det her igen en anden gang. Og så skal jeg lige huske at fortælle jer, at vi har litteratur herude. Det er store bogseminar, så der er ikke andet end store bog. Men der er i 6 forskellige formater. 3 på dansk og 3 på engelsk. Og hvis I ikke har alle 6, så se at få dem købt. Og om ikke andet, så sørg for at have en pocketudgave i baglommen til nykommeren. Det er altid en god regel. Og så vil jeg bare sige tak for at I mødte til talstærkt op. Det har været en fantastisk aften. Jeg ved, der er en, der skal rigtig tidligt op for Aarhus i morgen. Han sidder og sørger mig. Nu har han vel været kørt for et par timer siden. Det har han ikke gjort. Fedt. Helle, hun vil lukke eller læse de sidste par afsnit heroppe fra Helle i kapitel, hvad du har i udsigt. Og når hun har sagt tak, så danner vi en ring, og så beder vi sindsrobønnen, som vi plejer, men vi slutter den med ordene, din vilje ske ikke min. Og for ligesom at starte ordentligt med den sindsrobøn, så vil jeg bede Jan om at lede os ind i det. Tak. Og fortsat god aften. Hvad sidder med den? Hvad sidder med den? 156. Så Ja. Godt. Ja. Ja. Jeg hedder Helle Algolina. Vores bog er kun ment som forslag. Vi erkender, at vi ved så lidt. Gud vil bestandigt afsløre mere for dig og for os. Spørg ham i din morgenmeditation, hvad du hver dag kan gøre for den, der stadig lider. Du vil få svar, hvis du er ordentlig i dit eget hus. Men naturligvis kan du ikke give noget, du ikke har. Sørg for, at dit forhold til ham er det rette, og store ting vil hænde for dig og utallige andre. Dette er den store virkelighed for os. Forlad dig på Gud, sådan som du opfatter Gud. Erkend dine fejl til ham og dine fælder, og rens ud i fortidens ødelæggelser. Giv villigt af, hvad du får, og slut dig sammen med os. Vi skal være med dig i det åndelige fællesskab, og du vil helt sikkert møde nogen af os, efterhånden som du træder din vej mod en lykkelig fremtid. Må Gud velsigne dig og bevare dig indtil da. Til at se forskellen. Tak. Din vilje ske ikke min.